dag og velkommen til Jakoblysning, hvor vi i dag skal se på meningsfulde arbejdsopgaver. For du har et fedt arbejde med opgaver, der både er super meningsfulde og opgaver, som er ikke det. For eksempel er du lige kommet frem til et projekt, der er super meningsfuldt, giver værdi for din virksomhed, er super konkret og lige til at gå i gang med. Og her får du at vide, den slags skal altså godkendes på højere niveau. Så her beslutter du dig i stedet for at rydde op på dit skrivebord. Det giver mere mening end så meget andet. Hvis jeg så har to ruller tape, så prøver jeg ikke at hente en, hvis jeg løber tør. Her bliver du indkaldt til et møde, hvor vi skal diskutere virksomhedens vision og strategi. Og efter 4 timer med workshops og gruppearbejde, så hvis vi alle sammen er enige, så skriver jeg ned, at vi er en virksomhed, der ønsker at være engageret og visionær. Hvilken virksomhed er ikke det? Det er jordens mest uambitiøse arbejdsplads. Vi har som mål at være uengageret. Her besvarer du alle mails med ordet haster i emnefeltet. Skal servietterne til Karls afskedsreception være blå eller blågrønne? Her får du efter 4 måneder tilbagemelding på dit projekt. Det lyder interessant. Vi vil gerne have en kort beskrivelse af projektet, som vi kan vise til bestyrelsen. Det stod på side 1 i det, jeg har. Og prøv gerne at indtænke den nye vision. Her får du et halvt år efter, du fremlagde ideen første gang, en tilbagemelding om. Det er en rigtig fin idé, men vi har ikke tid til det nu. Det skulle vi have sat i gang for et halvt år siden. Her lukker du din computer, glemmer alt om arbejdet og tager hjem og holder weekend. Og det giver mening.